Hej, mit navn er Lukas. Lige nu der er vi ved Ellemarken Skatespot, hvor vi har fået nogle nye ramper. Det ligger cirka 10 minutter kvarter fra Køge Station. Tjek det ud. Ja. Det var så hårdt. Det var fucking meget, men var det hele. Nu er vi ankommet til rampen, som ligger cirka 500 meter fra Gul Hal. Så hvis du er til miniramp, så kom og tjek det ud. Nu er vi ankommet til Kulturtorvet, så hvis du er til udendørs street, så kom og tjek det ud. Nu er vi ankommet til den Gule Hal, som er en indendørs skatepark. Så hvis det er dårligt vejr, så kom ned og tjek det ud.